Svartov, så er I tilbage og i gang med preseason. Kan du fortælle os lidt om, hvad laver I lige i øjeblikket? Ja, men i øjeblikket der er der meget med ude i skoven, med løb og så på træningsbanen også, så der bliver brugt rigtig meget tid herude. Det gør der. Og nu har I haft en kort sommerferie. Hvordan er du kommet tilbage i form? Altså, I har jo været igennem nogle tests og så videre. Ja, men jeg kommer tilbage i god form. Jeg føler, jeg har fået trænet meget og også fået hvilet samtidig, sådan, så jeg føler mig klar til næste sæson her. Ja, og hvad hedder han? Josef Salik, han siger, at du er en af bæsterne, når I er ude i skoven. Er det rigtigt? Ja, det er rigtigt. Jeg ligger i gruppe 1 der sammen med nogle af de andre gode løbere, så det er rigtigt. Stærkt. Oscar, det føles jo, som om du har været med rigtig længe, men faktisk så var det jo sidste sæson, har du din debutsæson på førsteholdet. Når du sådan sidder og ser tilbage nu, hvad var det så for en sæson, du lige har været igennem? Ja, men selvfølgelig en stor sæson for mig. Jeg fik både debut, scoret og ja, det var sgu rimelig vildt. Fik meget spilletid i starten. Kom lidt hen og fik ikke så meget spilletid. Skulle kæmpe lidt mere på holdet. Men ja, alt i alt, så synes jeg, at det var en fed sæson og en stor sæson for mig. Så det var rigtig fedt. Hvis du tænker tilbage nu, hvad var så den største oplevelse i sidste sæson for dig? Det vil jeg nok sige, at score ved første mål på Brøndby Stadion mod OB. Det var fantastisk. Det var virkelig vildt. Ja. Hvordan oplevede du den her forårssæson, hvor du, som du selv siger, spillede ikke så meget, som du havde gjort i efteråret? Jamen, det er klart, det er jo selvfølgelig lidt sværere, når man ikke spiller. Især når man gik fra at få nogle starter til at få indhop og så ikke til at få så meget. Så det er klart, det har selvfølgelig været svært for mig, lige at skulle finde helt tilbage til min gamle jeg. Men jeg føler mig klar nu og er klar til at forhåbentlig kunne få nogle flere minutter. Jesper Sørensen har også nævnt, at der var noget fysiologisk i forhold til, at du tog nogle kilo på i styrkerummet og lige skulle lære sådan at være i din nye krop, skulle jeg sige. Hvordan har du oplevet det? Ja, men det føler jeg egentlig, jeg har oplevet fint, og det er blevet bedre. Men jeg er blevet lidt mere eksplosiv og har fået lidt flere kilo på. Ja, så det føler jeg, det er gået godt i forhold til det. Så ja. Men har han ret i, at der var noget, du skulle vente dig til? Det ved jeg ikke med at vende mig til, men der var måske lidt mere fokus på os at få gjort mig eksplosiv og få bygget lidt flere kilo på, men jeg ved ikke, om det var noget, sådan, jeg skulle vende mig til. Så. Og hvad er den største forskel på den Oscar Svartov, der sidder her nu og er klar til at tage hul på sin sæson 2 som Superliga-spiller, og den Oscar, som sad her for et år siden? Det ved jeg ikke. Der er måske kommet lidt mere rutine på nu, når man er nået med en sæson. Men ellers er der ikke ændret så meget med, at jeg vinder, og jeg vil gerne spille, og jeg vil hjælpe holdet. Så ja, det. Hvor har du udviklet dig mest, synes du selv, rent spillemæssigt? Jamen, jeg føler, jeg er blevet meget klogere på i forhold til at gå fra U19 til Superliga til professionel fodbold. Så jeg føler, jeg er blevet meget klogere på de ting, man skal gøre, og hvornår man ikke skal gøre ting, og hvornår man skal. Så det er også et meget lærerigt år. Fordi man kommer op med nogen, der har været i nogle store klubber førhen, og nogle dygtige fodboldspillere, så det synes jeg, det. Hvordan, der er vel også noget med at håndtere sådan omgivelserne. Der er jo ikke nogen tvivl om, at også i den periode i foråret, hvor du ikke spillede, var der mange fans, der gerne så, at du spillede mere. Du kunne også høre det, når du blev skiftet ind herude til kæmpe jubelbrøl og så videre. Så hvordan var det for dig at mærke, trods alt stadigvæk den opbakning, selvom minutterne var blevet lidt færre? Jamen, det er selvfølgelig stort, og det varmer også mit hjerte, at fans og ja, alle dem udenfor, de også ønsker at se mig på banen og laver kæmpe jubel, når jeg kommer ind. Det giver selvfølgelig kuldegysninger, men altså det sætter jeg virkelig stor pris på, at folk synes det. Var det vigtigt for dig at få scoret det der mål, som du scorede mod FC Nordsjælland, i forhold til måske at give dig selv en god kickstart frem mod den her sæson? Ja, det vil jeg mene. At jeg lige at komme ind og få sat lidt gang i tingene og få scoret et mål. Så ja, det var rimelig vigtigt for mig, synes jeg, at komme ind og få bidraget lidt. Ja. Hvordan ser du dine muligheder for at komme ind i den nye sæson her og byde dig til fra start igen, som du gjorde i sidste sæson? Jamen, som sagt, så kræver lige en,
en god preseason her for mig. Kom ind og vise, at lige slippe blod på tanden og vise, at jeg gerne vil i hvert fald have nogle flere minutter og måske nogle startelver. Så ja, det må tiden jo vise, men som sagt, så skal jeg ind og få en rigtig god preseason her. Ja. Har du fået noget feedback fra trænerteamet i forhold til, sådan, hvordan dine muligheder ser ud, og hvad der skal til? Nej, ikke endnu, men vi er jo også først. Det er jo lige i starten her, men jeg tænker vel, der kommer noget. Oskar, du har jo kontrakt 2 år endnu med Brøndby. Er du sådan begyndt at gøre dig tanker om fremtiden endnu? Altså, kunne du finde på at forlænge med Brøndby for eksempel? Jamen, det kunne jeg sagtens. Det kunne jeg sagtens, ja. Men lige nu, der er der ikke så meget, der er fokuseret på at få at spille med fodbold, og så må vi se. Det kommer an på, hvordan jeg gør det jo. Så ja, lige nu, der fokuserer jeg bare på at spille, og så må alt andet komme bagefter. Så det er heller ikke sådan, du går lige nu og tænker, ej, hvis ikke jeg får chancen, så skal jeg et andet sted hen, eller hvad? Nej, ikke lige nu her. Men selvfølgelig, altså, jeg spiller for at spille, og ikke bare sidde ude på bænken, så det er klart, at hvis det er det, der er tilfældet, så er det klart, så kan det godt være. Men med en masse dejlige minutter, så kunne du måske også godt lægge en forlængelse af lure, så du ser lidt tiden anden med, hvad der sker. Kan lige, jeg få? Ja, lige præcis. Lige præcis. Nu er I jo alle sammen mødt ind, og I er jo en stor trup. Der har ikke været så mange ændringer i truppen. Det blev til en lidt skuffende femteplads i sidste sæson. Hvad tror du, det her hold kan opnå i den kommende sæson? Jamen, jeg tror, at vi kan spille op i toppen, som vi også skal. Vi har et rigtig godt hold, mange dygtige spillere og en bred trup med kvalitet over det hele. Så jeg har store forventninger til den kommende sæson her. Mm. Og så bare lige, nu ved jeg jo ikke helt præcis, hvad for en formation I kommer til at spille i næste sæson. Jeg ved også, I ikke rigtig har taget hul på den taktiske træning endnu, så måske ved I det heller ikke. Mm. Men hvis vi spiller med den der trebakkæde, om vi spiller 3-4-3, 3-5-2, hvad er det så for en positioner, du ser, du kan byde ind på holdet? Jamen, så føler jeg, hvis det er den der 3-5-2, så nok... ja, noget midtbane eller lidt ud i venstre side. Så ja, det er sådan der, jeg vil følge mig mest tilpas. Jeg vil også sagtens kunne spille angriber, men mest noget midtbane eller ud til venstre. Ja. Fedt, Oskar. Tak fordi du havde lyst til at tale med os i dag. Og held og lykke med preseason og løbeturen i skoven. Ja, tak for det. Tusind tak.